Godmorgen alle sammen. Det var egentlig meningen, at jeg skulle holde weekend, men ja, vi har haft kraftige solstorme her i nat, og er stadigvæk i gang med kraftig geomagnetisk aktivitet. Så derfor laver jeg en lille ekstraordinært energiupdate. Men den første solstormalarm kom af klokken 4:15 som KP4, og den seneste er kommet af klokken 6 her til morgen, som er en KP6. Og som man kan se på KP-indekset, så er den faktisk over en 6'er. Så vi har gang i en kraftig solstorm. Og den kommer jo lidt en dag for tidligt, men sådan er det jo en gang med den. Men som altid, så følger jeg lige op på nordlysovalen og den hemisfæriske kraft, for at se om KP-indekset ligger det samme sted. Det opdateres jo kun hver tredje time. Men prognosen for de næste par dage er stadigvæk øget geomagnetisk aktivitet, så det virker som om, at vi kan gå en intens weekend i møde, når det gælder energier. Nordlysovalen er lige på grænsen til at blive rød og er stor, og den hemisfæriske kraft er nede omkring 50. Så noget af solstormen er lovet af, og jeg vil gætte på, at KP-indekset på nuværende tidspunkt ligger på en 4 og ikke over 6. I forhold til solbæltgrupper, så er der kommet 2 nye ind fra solens bagside. Det er dog i grøn kategori, og den meget aktive, vi har haft, der hedder 4087, er gået i ro igen, og har igen i de sidste 24 timer ikke afgivet noget voldsomt. Så vidt jeg husker. Nej, den største solafgivelse er 1,4, så den er i den grad faldet til ro igen. Sandsynligheden for, at solen afgiver en X-flare er også faldet fra 30% til 20%. Så aktiviteten falder på det område. Så har vi det her store generelle hul, som er årsagen til den her øgede geomagnetiske aktivitet, vi har på nuværende tidspunkt. Og den er ret stor. Og derfor vil det også gå et par dage, før den har passeret jordens retning. Og derved har vi de næste par dage også mulighed for den her øgede geomagnetisk aktivitet. Protonniveauet er stadig højt, og især i de høje protons arter, eller de mest energirige protonarter, så er der et godt udsving. Og det kan jo stadig godt give den her kildende strømagtige følelse i kroppen. Følelserne kan være intense og meget skiftende, og lunden kan i den grad være umådeligt kort. Den noget kortere lunde kan også godt hænge sammen med, at man samtidig er umådeligt træt og ikke har ret meget overskud. Så vi stod op, så kommer altså lige nogle gab, det må jeg undskylde. Men det skal ikke bruges som en undskyldning og bare lade lunden knække gang efter gang. Men det skal være en bevidstgørelse om, at man skal være ekstra opmærksom på sit indre og få sat sine grænser og være bevidst om sine handlinger. Så det skal ikke være en sovepude eller en undskyldning. Så tager vi et lille kig på geospace magnetosfæren. Og der er øget aktivitet i målingen, når vi kigger på hastigheden. Dog ikke så meget, når man tænker på, at jeg ved op over en KP6. Men aktiviteten er der, og det virker også som om, at den stiger lidt ekstra her ved en 6-tiden. Det er jo UTC-tid, så man skal lægge 2 timer til for at få til tiden på målingen. Massefylden er forholdsvis rolig
igen i betragtning af, at vi har haft gang i store solstorme. Vi ser, hvad der sker her omkring klokken 4. Ja, også her er det som om, at der kommer et ekstra boost et eller andet ind, hvor at mængden af masse, den stiger i vores magnetosfære. Trykket er også godt øget, og det ligger helt op af jorden på nattesiden af vores planet. Og ja, det kan jo igen give den her følelse af at være en trykkoger. Og det kan være øget pres og smerter i, ja, igen her kl. 4 kom der noget, det er blevet lige afbrudt. Ja, men 6-tiden, der sker der et eller andet stigning i forhold til aktiviteten. Men som sagt, så kan man opleve det her øget pres og smerter i hovedet, bihuler, tænder og kæber. I maven også faktisk. Der kan være syn, der driller, det kan være sløret, det kan være dobbelt, og det kan være svært at fokusere. Det kan være svært at holde koncentrationen i længere tid. Der kan opleves tinnitus, susende i ørerne, propper i ørerne. Og ja, man kan også være svimmel. Så der sker altså nogle ting de her dage. Som altid er det jo spændende at kigge på magnetopausen og se aktiviteten i de sidste 24 timer, især når der har været solstorm med inden over også. Og vi kan også godt se, at chokbuen der knækker lidt i løbet af natten. Og der har været energi, der er kommet ind i løbet af formiddagen i går, så der har været nogle timers pause, hvor der kommer ro på. Men så omkring klokken 23, så begynder aktiviteten at stige igen. Og det er jo i forbindelse med de her øgede geomagnetiske tilstande. Så der kan stadig være mulighed for at vågne op med energitømmermænd. Man kan være træt i kroppen, ekstremt tørstig. Man kan have brug for at sove lidt mere. Man kan have den ekstreme varme i kroppen, så kan man svært at komme af med. Der kan også være kulderystelser. Der kan være mavekramper og oppustethed. Følelsen af blærebetændelse. Der kan være svine i urinrøret. Der kan opleves hjertebanken, undernød, oppustethed, kvalme. Så ja, utroligt tør hud også for tiden. Ja, så der sker altså stadig nogle ting. Og det er måske nogle dage, der vil være godt at igen sætte tempoet ned og være i nuet. Lytte til din krop, hvad den behov for. Jeg arbejder selv med den her meget ekstreme tørst og har erfaret altså noget som frugt og grøntsags smoothies eller saft er noget af det, der slukker tørsten allerbedst, i hvert fald hos mig. Schumann resonans, som er en måling af jordens elektromagnetiske svingninger, er temmelig rolig, i hvert fald i den russiske model. Der er lidt stigning både i antal svingninger og i frekvens, men det er ikke så slemt igen, som det kunne have været. Det kan godt være, at der har været lidt uro og lidt stress i kroppen i den lette grad. Det kan også være, at der har været lidt angst og hyperaktivitet. Men som sagt, det har højst sandsynligt været i den lave ende. Det var, hvad jeg havde til jer i dag. Jeg håber, det kunne bruges. Og så må I have en dejlig og fantastisk weekend. Pas godt på jer selv.